Velkommen til en lille opdatering på MagnaRail i Kælderkøbing. Der har været mange gode forslag til placering af vejen. Det endte med en panoramatur langs søen og langs paradestrækningen. Vejen den skal selvfølgelig hedde Vinkelvej. Der er her tale om et test. Pladen for vejbanen den ligger løs på. Den skal selvfølgelig limes fast, når alt det spiller 100%. Og så skal den selvfølgelig males, og der skal vejskilte og træer med mere. Og hen ved søen, der kunne der være, der skulle være en resteplads med bænke og borde. De tre biler, der kører rundt, er helt almindelige biler, der indtil nu har holdt stille i Kælderkøben. Lige bag ved foraxlen borer vi et 1 mm hul. Og i det hul, der sætter vi så den her lille slæde op med en lille messingslæde. På den er der lige med to magneter. Og disse magneter, de holder fast i de to magneter, der sidder i den blå kæde. Der er det. Vi sætter lige slæden tilbage på fonerbilen. Sådan. Og så er den klar til at køre igen. Ren elbil. Meget miljøbevidst. En dag til cykel cykler ikke så meget, kan jeg se. Enten er det fordi, den cykel er bedre smurt, eller også er det fordi, underlaget endnu ikke er lige nogen fast. Ja, her vil det være passende at lave en vigeplads, hvor man kan stoppe op og nyde udsigten til de smukke bjerge og sin medbragte mad. Tak for denne gang. Jeg vender frygteligt tilbage med en opdatering, når der er lavet asfaltarbejde med mere.